tror altså bare, jeg løber, Sune. Okay, hej alle sammen, velkommen til den her video her. Send på mig lige nu. Ja. Hej, Jannik. Ja. Hej. Ja, okay, Sune. Vi Det er en dårlig start, jeg havde. Sune, vi timer bare alligevel. Don't say to the ejer. Jeg står stadig gennem spawnen og kigger efter kisterne. That's a real nurse thing. Eller, jeg ved ikke, hvad nurse betyder. Siger det bare. Du kommer du ikke ind på midten? Nej, jeg er ikke ind på midten. Det kan jeg godt fortælle dig, hvad du skal. Hvor er du henne? Kom ind på midten, der er ikke nogen herinde nu. Nej, men jeg er lige i gang med at tage kister over det hele. Men Jannik, jeg ved ikke, hvor du er henne. Ja, det ved jeg godt. Oh my god, Jannik, kan du ikke lige sige, hvor det er, skal gå hen? Jeg ved det ikke. Altså, var det mod en kran? Var det mod rød bygning? Var det mod... Nej, men jeg er ind i en bygning. Men Sune, jeg kommer lige over til dig lige om lidt. Jeg har nogle bukser og alt muligt til dig, hvis der er. Sune, okay. Sune, bag dig! Sune, jeg er her. Sune! Nå, det er. Okay, du mangler bukser, ikke? Jo. Og et sådan et. Nå, det har jeg har allerede på vejen. Okay, kom. Du lever. Ja. Men alligevel, jeg skal løbe op og lave noget brød. Jamen, så løber jeg hen i den her bygning. Og der er vist ikke nogen. Jo, sådan. Der kommer en imod midten. Du prøver at flække mig. Skal jeg komme? Fucking flækker der. Nej, pas nu på. Åh, sådan, Sune. Jeg troede faktisk lige, du ville dø. Så tænkte jeg lige, grip. Nej, hvorfor slog du mig? Jeg troede lige, vi var på team, så jeg tænkte, der, Sune. Jeg har meget lidt HP. Sune. Bare flæk ham. Jeg døde. Det jeg fik ham. Lol, nej, okay. Døde du? Han havde 0 HP. What? X. Nå, okay. Vi kommer tilbage. Men i et nyt game nu. Vi kommer tilbage lige om lidt. Så er vi tilbage igen. Jeg løber ind til midten den her gang. Okay. Jannik, der er en lige mellem os. Okay, Sune, jeg tror bare... Følg efter mig, Sune. Følg efter mig. Ja, skal vi høre det her? Bare lige en kiste. Jamen, det ved jeg ikke lige. Bare lige en diamond, okay? Jeg er løben. Jeg så det godt for mig, at du løb. Okay, kom, Sune. Der er en efter mig, tror jeg. Jeg prøver at flække ind med hånden. Jeg sidder godt. Jeg er lige bag dig. Kom, Sune. Kommer ind til ved sådan af. Der, kom. Vi går ind og... Ja, kom. Okay, vi kan flække ham. Det er dine køb først, flække ham. Kom, flæk ham. Nej, du slår jo mig, Sune. Okay. Men lige, hvorfor kan jeg ikke? Jeg flækker dig med en pind. Jeg sætter den lige kælder over til dig, kunne se. Hvem? Ham der er drengen der. Flæk ham. Diamond og bone. Prøv at vent. Dyrt. Har du en diamond? Ja, jeg har en diamond. Så giv mig hurtigt diamonden. Må jeg få en diamond? Så kan vi lave et diamondsvær. Nå ja. Vi skal ind til midt igen. Ja, kom. Okay, jeg har sådan her. Der var en herude, så... Der, Løb. Er det her midten? Er det ind mod midten? Det ved jeg faktisk ikke. Det er det ikke, Sune. Det er deroppe. Kom, Sune. Kom der. Så laver du diamond svær, så tager jeg det, hvis du dør, okay? Skal jeg have det? Ja. Okay. Du er bedst til PvP. Jo, så kan jeg kigge alle kisten igennem. Ej, jeg kom til at kaste mit... What? Du kan så langt. What the fuck? Hvorfor kan jeg ikke finde en workbench? Det plejer også at være LOL, Sune, det er fordi, det gør det, så man kan kaste med tomahawk-agtigt. Prøv at se. Au, lad være. Mister du meget liv? Mistet sådan her så blive. What the fuck, Sune? Er det ikke fedt? Jeg kan ikke finde en workbench. Shit. Men jeg tror ikke, der er en. Hvor godt, hvordan fuck skal vent lige, Sune, jeg skal lige op på det mit Infinity Unbreaking. Du skynd dig. Lad os prøve at se, om vi godt kan gå tilbage. Vi skal prøve at lede efter det. Okay, men jeg tror, det er sådan rundt i husene. Okay, der er en kiste dernede. Den er taget. 100p. Ja. Kom, vi går videre. Okay, der var noget. Hvad var der? Har du noget økser og sådan noget? Nej, ingenting. Her, jeg kaster lige den her til dig. Nej, nu var jeg ikke. Ja. Må jeg gøre det med dig? Ja, prøv. Du skal bare højreklik. For helvede. Ej, hvorfor kan jeg ikke sådan op sådan der? Okay, der er en derovre ham. Hvis jeg har ikke så meget liv, men kom, han kommer. Der er crafting her. Crafting herinde, Sune. Okay, du pas på, kommer nu. Bare hold. Nej, nu dør jeg. Jeg døde. Fucking grip. Ej. Er du også død? Jeg døde også. Vi kommer i et nyt... Ja, vi tager en til. Hvor er du henne, Sune? Jeg tror, okay, du er lige over mig. Okay, jeg løber ind til midten, Sune. Jeg løber også ind til midten. Okay, så... Run. Nu.
Jeg løber igen, Sune. Jeg løber med dig. Sune, jeg har en kage og 2 kyllinger. Okay, kom. Jeg spurgt. Okay, jeg har faktisk noget ret godt indtil videre. Ja, og så? Flæk ham. Okay, han er ved at dø. Kisten er taget. Og han er seriøst ved at dø. Boost mig, Sune. Men jeg kan ikke gå løber på den anden side her. Jeg går på det træ her, der er. Ej, Sune, han er nødt væk. What er Kilaura, mand? Okay, Sune, jeg dør, hvis du ikke kommer. Sune har brugt Kilaura. Sune, jeg døde lige en wooden sword øjeblik, under der var en, der brugte Kilaura. Tror jeg nok, jeg ved det ikke. Hvorfor gør han ikke prøve at dræbe mig egentlig? Hvad er det ikke? Jeg forstår ikke, hvorfor det er, de ikke prøver at dræbe mig. Jeg tager en kiste der. Der er en, jeg flækker ham. Easy kill, mand. Kraft, nu kommer det kill med mig, vel? Godt så. Så vent med at bruge dem her som tomahawks, jo. Hvem det lige? Jamen prøv at kaste på ham der kommer. Hvor kommer den ind fra? Der kommer en hent. Deroppe. Wow, det er godt at sige. Ja, han er væk. Jeg kan ikke sige, hvor der er nogle kister inde. Jo. Oppe i vandet heroppe. Hvor? Deroppe? Ja. Der er en, tror jeg nok. Jeg kan se en derovre. Jeg kan ikke se nogen anden. I play Pokémon Go. Sindssygt sjovt. Sune? Hvis du løber videre op. Okay, der er næsten ikke nogen kiste, hvor du er, Sune. Der er et tilbage før der er deathmatch. Jo, Sune, jeg har fundet en kiste. Hvor? Hvis du løber op ad den her bakke der, hvor er du henne? Kiste herovre. Hvor fuck? Ja, det hjælper ikke med en tomahawk, det der. Jeg er død. Okay. Så tak fordi I gerne så den her video. Vi håber, at ses i næste video. Så vi ses. Hej hej.